Velkommen til Holte Auto Maskinhandel. Sneplove fra dansk JST. JST er et brand, vi har i butikken i forvejen. Det er noget, I alle sammen kender derude. Det er dansk topkvalitet. Og noget, vi virkelig kan stå inden for. Vi har mange andre typer redskaber for JST i butikken. Gummigedeskovl, mindelæsseskovl, graveskovl og så videre til alt inden for entreprenørbranchen. Nu har vi også de her sneplove for JST på lager til omgående levering. For lige at lave en hurtig gennemgang af, hvad det her er for noget. Der findes et kæmpe program med sneplove fra dansk JST. Så hvis vi kigger ned på den lille kombiplov, vi har nede først, altså V-ploven her, så hedder den MSV, den her type plov. Det er plov, der går op til 6,5 tons på læssemaskiner og traktorer. Den her lille plov er en 2,5 meters med 3-punktsophæng, og den er lavet til 2 dobbeltvirkende olieudtag. Den kunne også være lavet med en elventil, så du kunne bruges med 1 dobbeltvirkende olieudtag. Der kan sættes hjulkit på den, der kan sættes lys på den. Det kan du få lige som du ønsker dig. Så er der lige den her næste lille plov, det er den, der hedder MS. Det er en MS 200, og den her, det er en sideplov. En mindste i den her klasse, også op til 6,5 tons. Den er perfekt på for eksempel en sådan en kraftig kompakt traktor der til at køre cykelsti for eksempel. Det er den rigtig kraftig til, og det kan den holde til. Også monteret til et dobbeltvirkende olieudtag. Sådan en som den her. Og læg lige mærke til på alle dem her, det glemmer vi faktisk, at der er sådan nogle chokventiler på, eller overtryksventiler på her, så der ikke er noget, der tager skade. Også med klapskær og gummiskær, kan sættes op med det ophæng, du ønsker dig til en læsmaskine også. Så er der den store S-model her. Det er en S400, det er en 4 meter bred plov, den er perfekt til pladser og sådan noget. Og de store S-plov her, de går helt op til 15 tons i vægt på traktor- og læsmaskiner. Den fås også som en MS eller SV-plov, som kombiplov. Også med 4-del klapskær. Og den her monterer med 3-punktsophæng. Og til det igen med de overtryksventiler og så videre på. Kan monteres op med Volvo-skift eller hvad man ønsker sig. Ønsker man sig at høre mere om de her, eller se mere om de her JST sneplove, så kigger man ind på vores hjemmeside, for der har vi allerede oprettet alle de her plovmodeller. Man kigger på dem, man undrer sig, og man spørger, så får man Danmarks bedste priser på dansk topkvalitet fra JST. Man ringer bare 21 78 29 69. Tak for det, og god dag. Hej.